Stupid squirrel. Pas nu på, det angriber jeg bare gør. Ej, okay. Hvorfor med dit kæp der? Hvad ved du? Det er ikke en hund. Og den får et chok hver gang jeg siger det. Du kan synge din squirrel-sang, skat. Big squirrel, you are not a squirrel. Kaster din flaske efter det. Der er 1000 ben. Det kan du også filme. Hvor? Nå ja. Det var en bid. Hvor er det søde. Det må man gerne have, må jeg sige. Nå. Hvad er det værd? Jeg siger ting. Jeg tror ikke, jeg har sådan en støttedommer. Nej, jeg tror bare, det er lidt relaxed. Det er bare en handske. Jeg tror, de holder pause. Ja, Der var seriøst det skifter. Ved du hvad? Har du set 60 Minutes? Ja, nå, filmen. Nej. Ja, bare det der program Har der. du set ham der til sidst, der til Boris? Ja. Har du hørt, at en gang han snakkede om, hvorfor at amerikansk fodbold ikke var mere populært i Europa? Nej. Det var Ej, det er så rimelig Dårligste smart. Hun argument, jeg kørte har på hørt i mit liv. rulleskøjter, mens hun havde håndvægte i hånden. Så kørte hun bare og trænede i kroppen. Jeg ved det, han sagde, at